Altså det, jeg betragter jo Tordenskjold og Kold som to sider af en person. Altså at hvor Tordenskjold er den udfarende, den hovedløse, den måske den tankeløse, den som ikke har nogen, som ikke tænker i konsekvenser, men som er krop og handling, hvor Kold måske er meget mere op i sit hoved og er fornuft og rationale. Og for mig er det jo en film om, at det her mærkelige monster, Kold og Tordenskjold og Kold, skal finde sammen og blive til en helhed, en enhed. Og jeg kan relatere til begge dele, den tankeløse bullerbasse, der tumler rundt i verden, og så også den, som måske er alt for tænker alt for meget over tingene, og næsten sådan tænker det ihjel, før jeg overhovedet handler på det. Og det er alt efter, hvor jeg er henne i mit daglige liv. Så jeg synes, jeg kan relatere til begge personer. Men i forhold til os to, så er det jo fordi, han vælger tavsheden, så bliver jeg jo tvunget til at være bullerbassen. Men det er et spil, vi har gående. Ja. Hvorfor er Jakob Oftebro og Martin Buch valgt til de to hovedroller? Det må du spørge instruktøren om. Det kunne også have været to andre. Det kunne have været så mange andre, men den konstellation var den optimale. Havde det ikke været Oftebro, så havde det været en anden, der skulle spille Tordenskjold, havde sandsynligvis valgt en anden Kold. Og omvendt havde, eller vi tog udgangspunkt i Tordenskjold, så han styrede ligesom, hvem det var. Og det match var åbenlyst, det er rigtigt for mig. Altså, det var perfekt match, så der Oftebro ligesom var besluttet, så var der ingen tvivl om, at det skulle være Kold, der fulgte med der. Vi havde nogle andre i spil, alt efter hvor man ville hen med Tordenskjold. Og så skal man også sige, altså Oftebro, han er jo næsten så irriterende oplagt, fordi han er 30, ligesom 29-30. Han er nordmand, der er emigreret til Danmark for at gøre karriere i Danmark, fordi der ikke var nok muligheder for ham i Norge, fuldstændig identisk eller parallelt med Tordenskjolds egen historie. Og så var han familiær med sproget, altså hvor hvis jeg skulle have taget en nordmand, skulle vi have trænet meget mere i det danske sprog. Altså, han var så skrigende og oplagt, at det næsten er uhyggeligt. Hvad er Tordenskjold og Kold for en genre? Det er jo en lidt løs genre, som sikkert er producentens salgsproblem. Men jeg vil jo sige, at det er en ganske sådan slentrende historisk road movie, komedie med dramakvaliteter og med emotionelle dramakvaliteter. Så den er en hybrid, altså. En bastard, en filmisk bastard. Et gadekryds er alt det bedste. Og hvad er det med den hund? Længe så havde jo projektet titlen Tordenskjold for hund. Jeg havde sansen for en person, eller tanken på en højt opsat militær person, hvor livet har faldt sammen, krigen er over, og det han egentlig bare vil have er en hund. Da tænker han, at livet kommer til at ordne sig, og det er også det, han emotionelt kan overskue. Sant? Mennesker er komplicerede. Hunder er mindre komplicerede, så det kommer derfra. Ja. Du er lidt inde på det. Altså, for en person som Tordenskjold, er en eksistentiel krise godt eller skidt for ham? Om det er godt eller skidt? Altså, jeg tror ikke, nogen form for krise er godt for ham. Han er jo ikke en menneske, der bryder sig om at sætte sig ned og reflektere. Han er jo en handlingsmand. Han vil jo helst være i aktivitet, i action. Så enhver form for krise og stillstand, det huer ham ikke. Han benytter sig jo, altså han dulmer jo sin kedsomhed med kvinder og med druk. Så han er jo nærmest ved at gå til grunde i det, og jorden brænder under ham. Så han længes jo efter krig, så nej, fred og ro og harmoni er ikke er ikke noget, der huer Tordenskjold. Nej. Så skal vi høre, vi har en lille udklip fra en anmeldelse, som jeg lige vil læse op for jer. Den kommer fra det illustrerede blad for historienørder, der hedder historie.dk. Det lyder således.
Filmen om Tordenskjold er overraskende sjov og energisk, og den formår at stille vores nationalhelt i et anderledes lys, end historiebøgerne plejer at kaste på ham. Hvis du kan tåle at se søhelten forvandle sig for dine øjne, så er Tordenskjold og Kold absolut værd at se. At vi kun kan give filmen 4 stjerner ud af 6 mulige, skyldes den gennemførte lemfældige omgang med historiske kendsgerninger. Anmeldelsen er jo ekstremt positiv, men gennemført lemfældig omgang med historiske kendsgerninger. Giver I anmelderne ret i det? Eller anmelderne? Nej, jeg forstår jo, at et historieblad føler sig forpligtet til at forsvare på en måde den mest kendte offentlige historien. Men samtidig er det jo lidt kedeligt. Altså, vi må jo fylde ind de tomme hullene. En historiker vil jo mest sannsynligt, i hvert fald de historikerne jeg har mødt, har skrevet en røv kedelig film på en måde. Så vi har fyldt i, men han er jo, han er på alle de steder, hvor vi ved han var. Han møter de mennesker, vi ved han mødte. Så sådan set har vi langt på vej fulgt evangeliet. Men der vil jeg jo synes, altså jeg synes det er interessant, at de ikke vælger at se i for, altså vende den om og så anerkende den lange række af historiske korrektheder og den anstrengelse, vi har gjort for faktisk at være så præcis og specifikke, som vi overhovedet kan være. Så vi det synes jeg lige så godt, den kunne have givet kredit for. Det vi gør, som er måske lidt mere lemfældigt, det er, at vi digter. Rockmusikken er jo ikke, det er jo, ja, der fandtes ikke rockmusik, men der var ikke nogen, der står og spiller rockmusik. Rockmusikken knytter sig udelukkende til et karaktertræk. Og det er jo for at fortælle, hvad der foregår inde, hvad det er for en energi ind i karakteren, og beskrive ham, hans indre. Vi er jo ikke inde og røre ved noget historisk korrekt eller ukorrekt, noget konkret. Vi er inde i noget eksistentielt og noget emotionelt, som de dybest set ikke kan anfægte. Og der har vi så valgt rockmusikken som et eksempel på det. Så jeg synes, det er sådan lidt lidt for let at anklage den for gennemført lemfældig omgang med fakta. Det synes jeg faktisk er noget vrøvl.